Nå, I har jo set, at vi har været i IKEA, men vi har faktisk glemt noget, da vi var i IKEA. Vi ville have haft et skoskab med, og da vi kom ud i bilen, så kigger jeg lige sådan igennem, hvad vi egentlig ville have haft, og så siger til prinsen, fik der aldrig det der skoskab med. Sådan, det troede jeg, du så, men det er fordi prinsen er i telefonen, da jeg gik og samlede ting ind. Ja. Så nej, det fik vi ikke med. Nej, men så er det så smart med IKEA, at man kan gå ind på deres hjemmeside og bestille, og så kan man hente det forskellige steder. Vi har et sted i Esbjerg, IKEA Planning Studio eller sådan noget. Der kan man i hvert fald afhente. Det er et af pick-up stederne for IKEA i Esbjerg. Men der kunne jeg allerede hente det i dag, og jeg bestilte det i går. Så der skal mig og Sian ind nu, han sidder her og er klar. Han siger, at han har påskeferie. Jeg har ikke påskeferie. Ja, jeg er fri, når der er helligdag, men jeg har ikke påskeferie. Så det er Brian og Sian, der skal holde påskeferie sammen i studiet. Det bliver så hyggeligt. Håber jeg. Ej, det skal det nok blive. Jeg håber bare lidt for Brian, at Sian han er mere af sig selv, og han ikke er syg, som han har været i den der uge. For ellers bliver det godt nok en hård uge for ham. Jeg har fri torsdag og fredag sammen med ham. Og mandag. Næste mandag. Ja, den der helligdag. Nå, jeg tænker inden, at mig siger, fordi vi har lige, vi skal først være der i hvert fald om en time, så tænker jeg, at vi lige kan købe i sådan et plantecenter. Hver dag inden på arbejde, så køber vi to plantecenter. Og jeg har en kær kollega, der har anbefalet mig det ene sted. Så jeg tænker, at vi lige skal ind og prøve at se, hvad de har derinde. Det kunne være, at de havde et eller andet lækkert, vi lige skulle have med hjem. Jeg har lidt nogle drømme for, hvad der skal ske, men nu må vi se. Mig siger, at vi tager ind og kigger. Det gør skat. Jeg kigger bare. Nej, mor, det gider jeg faktisk ikke. Nu kan jeg næsten ikke se dig. Hej. Sådan der, der var du. Jeg gider ikke. Nej, det gider jeg ikke. Siger han med. Ikke? Vi giver en update senere. De er flotte. Hvad? Er du sur på mig? Hvad? Jeg er bare så fin. Nå, vi er kommet hjem, Maja siger. Jeg havde egentlig lidt måske troet, at man skulle ind i det der IKEA Planning Studio, eller hvad det hedder, for at hente sine ting. Men faktisk så var det om bagved. Det var også mega smart, så var det sådan en åben lastbil, og så skulle man bare sige sit ordernummer, og så fik man sin vare. Så jeg fik ikke lige filmet, når jeg parkerede helt op ved siden af, så kunne Sian, så kunne jeg lige dreje hans autostol, så han kunne sidde og kigge ud, og så prøvede jeg ikke så ham ud, så det var fint, for det var mega tung. Ja, så nej, vi er kommet hjem, og jeg vil vise jer nogle af de køb, vi lavede, da vi var i IKEA. Vi købte det her tæppe. Og normalt har jeg faktisk ikke været så god til gulvtæpper, fordi jeg synes ret hurtigt, at det bliver spildt ned i det, og så synes jeg, at de er svære at støvsuge igen. I hvert fald de tæpper, vi har haft før, så to tæpper har vi, jeg tror den ene fik vi smidt ud, og den anden den gav vi til naboen eller sådan et eller andet. Fordi jeg simpelthen blev så træt af det, og så synes jeg, at det bliver ulækkert med de der hår. Før det havde vi sådan en med sådan nogle, det var ligesom sådan en masse knuder-agtigt. Jeg ved ikke, hvad man skal sige. Der var bundet på tæppet. Og det var mega svært at støvsuge, og støvsugeren endte med at hive de der ting op. Det var sådan et tæppe, gråt tæppe fra Jysk. Den endte vi med at smide ud, fordi den endte med ikke at være så pæn, og så, ja, som sagt, var den svær at rengøre. Så havde vi et tæppe i forvejen. Sådan et af de der langehårede flødetæpper. Og den synes jeg også bare blev mega klam til sidst. Så nu har vi købt et... Så det er jo ikke Cody... Nej. Det er jo ikke langehåret på samme... Det er ikke sådan... Cody, lad være. Jamen, hej. Ikke? Nå, du skal ikke slikke på mig. Nej, jeg vil ikke have det. Cody, hold op. Hey. Cody. Jeg prøver lige at vise tæppet. Og du viser din bold.
Eller Sionsbold, faktisk. Nå, Cody, så har vi også set den. Nå, det går vi bare herover. Tæppet, det er sådan lidt mere løst. Det er ikke, altså det har der, det er der også lidt langt håret, men ikke ligesom de der, man normalt ser. Og så er det ikke lige så tæt, så det her, det bliver meget nemmere at støvsuge for os. Og så gik jeg med til, at vi skulle have et tæppe, selvom jeg faktisk synes, det er pænere uden, men Brian, han synes, det er hyggeligere med. Så det runde tæppe, vi havde der før, det har jeg rykket ud i gangen, fordi jeg synes, det blev for meget tæppe. Så hører jeg ikke så meget en tæppepige. Men jeg synes bare ikke, det er så lækkert. Så har vi et tæppe. Så skal vi have en ny sofapuder. Overvejer lidt. Vi har faktisk et andet betræk til sofaen. Sådan base, men det ved jeg ikke helt. Om vi skal have igen. For det bliver hurtigt beskidt. På de sorte hundehår. Blev ved med at sætte sig fast, så jeg kunne ikke støvsuge dem af. Så købte vi det sorte her. Eller mørkeblå i stedet for. Det er sådan i IKEA. Jeg må bare skifte betræk i stedet for at købe en ny sofa. Så det er jo mega smart. Ja. Så vi skal have malet de ben der. Det lover jeg at gøre på et eller andet tidspunkt, så de passer til resten af stuen. Vi har købt en ny lampe. Og vi skal have kortet ledningen af der. Det er derfor, bare lige bundet op med strips, for man bare lige kunne få det op, så man lige kan se det. Før der havde vi sådan en der i hvid, og jeg synes, jeg har selv haft en i sort, og jeg synes, de er så grimme. Jeg synes, de var fede på et tidspunkt, men ikke mere. Jeg har købt min egen i Netto eller sådan et eller andet. Ej, det ved jeg ikke. Jeg synes, den var større end den, Brian har. Jeg kan ikke huske, måske ellers. Det er virkelig mange år siden. Og jeg synes bare, den var så fed, den lampe. Og jeg endte med at sælge den. Sian? Åh, oh, der var du. Hej! Jeg kunne ikke lige se ham. Og så har jeg bare tjekket op her lamper der i stedet for. Og vi havde den jo i hvid der. Og så har jeg fået lov til, at vi kunne få denne her. Og hvis man lige forestiller sig, at ledningen den faktisk hænger. Okay, slik fokus. At ledningen faktisk hænger sådan ordentligt. Ej, det er fordi, jeg stikker hånden ind foran. Så tror jeg altså, det bliver ret svedigt. Hej, Sian. Hej. Man skal lige sådan hive lidt ud der. Jeg bliver ved med at sige til Brian, jeg synes lidt, det ligner en hjerne. Men den var ikke så dyr fra IKEA. Jeg tror, den kostede sådan 250 kroner eller sådan noget. Det var ikke så galt. Så lige nu der er det det, vi kører med. Og så fandt jeg nogle lamper, jeg sindssygt gerne ville have til køkkenet. Men Brian han var ikke enig. Så indtil videre har vi stadigvæk de her to. Og jeg synes overhovedet ikke lige de pæne. Men de bliver altså også gulvtæppet. De bliver nemt støvet, og det er svært at gøre rent. Og det bliver det nok det samme problem med det lys, vi har fået i. Det må vi lige tage, som det kommer. Nej. Ej, de ben der, de skal males. Nå. Lige nu, der roder det lige lidt i vores gang her. Prøv at vise jer. Vi har rykket det runde tæppe herud. Det er jo ikke et nyt tæppe, du ved. Jeg købte til Sirens værelse engang. Og I kan se, vores skoskab herovre. Det er jo gået i stykker. Det er samlet lort. Alle fire skuffer. Skoskuffer er gået i stykker. Noget billigt lort. Så nu har vi købt en ny, og den er ikke lige så lang som den her. Så vi må lige se, hvordan vi kommer til at indrette derude. Og der er Sirens gamle babyseng, som vi lige skal have. Jeg har lånt den af en veninde, så den skal jeg aflede tilbage. Men nu har vi fået gulvtæppe herud, og det er simpelthen også hyggeligt. Det kan faktisk et eller andet, synes jeg. Vores skoskab er der. Så den, når vi har samlet den. Sian har selvfølgelig også fået ting. Den der grønne dims. Hej. Skal I skubbe den tilbage? Sådan en, han kan kravle igennem ind i hans legetelt. Og så har han selvfølgelig fået en bamse, der kan spille musik. Han var overhovedet ikke interesseret i de bamser, vi viste ham. Det var ikke her. Og det eneste, han faktisk synes var sjovt at lege med, det er den her. Og den, når man hiver i den,
sådan en solo en. Nu kommer Brian. Han har været ude og få plader på lampen i dag. Jeg tror lige, vi åbner op for garagen, så tror jeg, han bliver glad. Brian har været i Aarhus hele dagen. Og Cody er glad. Vi ser, om han kommer. Kommer far? Er det far, der kommer? Far? Er det far, der kommer? Det er alt det, vi skal have på lossepladsen, det her. Prøv at se, Sian. Er det far, der kommer? Er det far? Ej, Cody, pas på. Er det far? Hvad? Ja, men du skal blive her, skat. Du skal blive her. Cody, pas nu på. Tillykke med pladerne. Tak, skat. Skal du med? Okay, jeg venter til døren nu. Ej, Cody, du skal igen. Hvad? Skal vi komme ud og køre i bilen nu, skat? Nu er der plader på. Cody, nej. Hvad? Nu er der plader på. Vi vil lige være vise IKEA ting frem. Nå. Det er sindssygt. Fedt. Vi har fået sat skueskabet op. Skal lige flytte den der. Sådan der. Og rykket helt rundt i vores gang. Så vi har fået vores bænk derover og vores skueskab der. Og spejl over på den her side. Og det er egentlig blevet super fint. Er du ikke glad for det? Det er også fint måske. Hmm? Jeg føler, vi har fået en større gang i hvert fald. Ja, jeg ved ikke, om jeg ikke lige kan zoome ud. Ja, den gik jo også længere ud før, men også det, vi har flyttet rundt på den her måde. Ja. Tror jeg altså også, det de har gjort lidt. Pynt, vi havde ved vores spejl før, har vi flyttet herind. Jeg har lige købt tulipaner, de er bare mega trætte umiddelbart. Så Brian, han synes, det er blevet ret fint med det der. Der, jeg kan ikke finde ud af, om jeg synes, det er for meget. Og havde du fortalt, hvad du havde købt med den der hylde der? Reolhylde? Nej, kan du ikke vise den? Jo. Har du en bil, der skal på den? Den er jo ikke sat op endnu. Nej. Og sådan der. Brian, han har købt sådan en... Ja, kalde hyldereol. Jeg ved ikke, hvor den skal stå henne, hans plan er endnu, men så er det meningen, at der skal stå modelbiler på. En han kender har en man til, og han har sådan noget lys i. Så vi skal lige have fundet ud af, om altså sådan, så der er lys ned på bilerne, der står. Om det er noget, vi skal have lavet, eller om man kan købe sådan noget LED-lys, man bare lige kan ploppe op, så man ikke skal til at bore huller i og sådan noget. Men det er simpelthen meningen, at han vil have nogle biler til at stå på den. Det bliver også super fint. Ja. Ja. Så hvad købte vi mere i IKEA? Cody, kom. Hvad? Cody, kom. Ej, det er altså ikke, fordi jeg er blevet korthåret. Jeg havde bare lige mit hår nede i kjolen. Vi købte sådan nogle madrasser. Til vores seng, men dem kan vi altså ikke vise, fordi de ligger sådan nede i sengen. Vi har fået mad fra... Hvad hedder det? Sådan en grillbar inde i Varde. Lokal, ja, lokal grillbar. Og de har sådan nogle... I kan se de der... Nu er det totalt... Den vej. De der røde nogen. Der er sådan noget saft i, som de sælger derinde. Og det er bare mega godt.
Jeg ved ikke, hvad det er for noget saft, men det smager lidt af sådan noget slush ice. Der ikke er lavet til slush ice. Ja, det smager mega godt. Hvad var det, jeg var ved at fortælle om? Jeg blev lige afbrudt. Jeg ved det ikke. Hvad var det, købte vi mere? Hvad er det, saft? Vi har købt nye pander. Ja, det er rigtigt. Vi har købt en wok-pande og en almindelig pande. Siger du også? Ja. Han prøver at putte hans legetøj ind i det rør. Han fik fra IKEA. Ja, han græd lige over, at han ikke kunne se. Åh, her. Ja, jeg tror bare, vi slutter af. Det vil være sent. Og nu har vi fået vist det sidste, der er sket herhjemme. Jeg viser, hvad vi har købt i IKEA. Og jeg har vist vores lamp og vores det her tæppe. Og Sians rulle kravle gennem rør. Ja. Så jeg købte nogle små bamsedyr til Sian. Vi manglede virkelig pander. Vi havde sådan nogle gamle pander, hvor alt nærmest brændte på med det samme. Og så har vi manglet det. Ja, helt vildt. Og nemmere at gøre rene. Og du har længe ønsket dig en wok-pande. Nå, jeg tror ikke, der er så meget mere at sige. Jeg har bare gået hele dagen og ventet på, at jeg kunne vise skoskabet. Ja, jeg er træt. Ja, se. Vil du sige farvel? Jeg er lidt for træt. Kan du ikke vinke for mig? Sådan, og jeg har heller ikke bukser på, så jeg er ikke så godt. Nej, men hvis du nu kommer herover, så kan man se en overkrop. Jeg har heller ikke bukser på. Jeg synes, du forlanger godt meget af mig nu. Nå. Jo, jeg er virkelig træt. Nå. Jamen, jeg har et påskeprojekt, vi skal lave. Det kommer i næste video, så. Er det flødeboller? Jeg tror, det ikke var en overraskelse. Nå, men det er det ikke nu. Nej, okay. Der er faktisk nogen, der spurgte mig, hvornår den der video kommer, hvor jeg sætter hår. Måske vi snart skal lave den. Det kan du godt gøre. Det er nemt for dig. Men jeg har købt ind, så vi skal lave flødeboller. Påske. Kyllingeflodbrød. Ja. Bye bye.